KB Film er taget ned på havnen i Sønderborg til Danmarks bedste isbar 2020, som blev iskonditoriet i Sønderborg. Vinderen fra sidste år kunne ikke holde strin. Modax fra Romø blev kunst nummer 2 denne gang, håber at iskonditoriet igen kan holde trin næste år. I år er de i hvert fald nummer 1. Der var i hvert fald godt gang i den, da KB Film kiggede forbi. Det er nok efter, de har vundet førstepladsen. Vi siger tillykke herfra. Vi er stolte og taknemmelige over den store opbakning, lokalsamfundet har virkelig bakket op os op i denne konkurrence, men vi har altså også mange turister inde, som har sagt, at de ville stemme på os. Annette og åbnede iskonditoriet på havnen i Sønderborg i august 2019. De har siden haft et par store udfordringer. Først var der svamp i bygningen, og det forsinkede åbningen og rød et par måneder, hvor omsætningen skulle have været i top, og så kom coronaen. Men vi er taknemmelige over at være på førstepladsen.